Da kommt die andere Farbe. Jeg henter den helt langt ud her. Frem for os, dreng. Eller der er her. Hassan, ja. Se lige frem. Ja, det brammer. Så har vi været på gåsejagt igen i dag. Det har været en okay succes efter brammerne. Men jeg tror, vi stopper for nu. Der er rigtig mange grogge, så dem kan vi ikke hive ind. Vi er kun efter brammerne i dag for at få dem væk fra marken. Jeg tror, det er en aflivning af en grav. Den skal have lidt mange skrald, den grav der. Men det har været fint, for det har været tre skytter. Jeg ved ikke, hvad vi skudt. Måske. Ja, i hvert fald 20+. Så det var fint.